Bora? Hey, kan du ikke se, at hun er nar? Bare tøm alt det ordforråd, som du har. Hun fortjener, at du sviner hende til. Er det egentlig ikke også det, som du vil? Hey, tænker du dig op? Lyt til mig, jeg går over frem. Spred kærlighed, ikke had. Så lad hende nu være i fred. Stop! I kommer ingen vegne. Så nu vil jeg lade det regne. Tal ordentligt. Det koster ikke noget.